Ja, som Søren lige siger, så har jeg haft fornøjelsen af at være ude og besøge nogle besætninger, som udmærker sig ved en meget lav dødelighed. Vi har været ude og kigge på, hvad er det, de gør de bedste. Og vi kan sige, bare lige for at slå det fast, målsætningen den er klar for det, vi snakker om. Det har Søren også lige gennemgået. Dan, ham der her står flankeret af et par løsfiskere og nyder en øl, siger, at der skal overleve en gris mere per kuld i 2020. Og det vil sige, at de 3,8 døde gris per kuld, som der var i den seneste opgørelse, ifølge det Søren lige gennemgik, det skal så laves om til 2,8 gris, der tabes per kuld. Og Sikkes sagde allerede i 2011, da vi hed Videnscenter for Svineproduktion, maks 20% døde af de totalfødte. Så er der lidt begreber. Der er pattegrisedødelighed, den I er vant til at kigge på e-kontrollen. Og så er der nu snakker vi totaldødelighed. Bare lige for at slå det fast, så totaldødeligheden, det er summen af de dødefødte og de døde indtil fravænding. Og det er ikke alle e-kontrolprogrammer, der beregner den endnu. Det kan I selv gøre. Totaldødeligheden, det er at tage totalfødte minus de fravændede, divideret med de totalfødte, og så lige gange med 100. Det kan I gøre for alle besætningerne. Og det vil sige, den her totalfødte, det er selvfølgelig bare levende plus dødefødte. Hvad er det så, man kan sige, der helt overordnet karakteriserer de bedste? Hvis vi sådan kigger på dem, så kan vi sige, en af de første ting, der falder i øjnene, når man besøger de her besætninger og andre besætninger, der udmærker sig, det er, de har evnen til at skabe og bevare et overblik. De har evnen til ligesom at sætte sig i en form for helikopter og kigge på deres egen produktion og få kigget på, har vi gennemtænkt det hele? Spænder vi ben for os selv på nogen som helst måder? Produktionsapparatet og produktionens størrelse hænger sammen. Det vil sige, at antallet af farestier i forhold til produktionen stemmer godt overens. Der er stor fokus på næste generation, det vil sige de polde, der er undervejs i besætningen. Hvordan er det, vi sikrer, at de er potentielt gode avlsdyr? Punkt 1. Også den so, der står i farestallen, hvordan sikrer vi, at hun er klar til at levere et stort kuld grise i det næste kuld? Altså, der bliver hele tiden kigget fremad. Så karakteriserer det også de her besætninger, som ligger med en meget, meget lav dødelighed, at de har evnen til at fokusere på detaljerne. Og det gælder jo primært i farestallen, når vi snakker pattegris i dødelighed. De formår at holde fokus på deres farestal. Hvad er det for nogle rutiner, de skal sætte ind med for at reducere dødeligheden? Men de kigger altså også, lige som jeg sagde før, resten af soens cyklus. Det hjælper ikke, hvis vi er så fokuseret på de grise, hun har lige nu, at vi glemmer, at hun rent faktisk også skal kunne reproducere sig igen. Endelig så karakteriserer det dem også, at de har evnen til at sikre kontinuitet i besætningen. Den her løbende kontinuitet, de brænder for produktionen. Man kan jo kigge på den her ældre, nu afdøde herre. Han formåede jo også at brænde for sit livsværk. Han formåede at sikre kontinuitet i et af de største containerforetagender på jorden. Besætningsejerne brænder for målene, de her mål, som man sammen med medarbejderne har sat for besætningerne, ligesom han også gjorde det, og så optimerer de løbende, fordi man kan jo forbedre sig. Og det vil sige, der er ingen af de her besætninger, vi har været ude besøg, som ikke også stiler højere. De er faktisk nogle gange lidt uimponeret over deres egen indsats. De ved godt, det er godt, men det kan jo blive bedre. Det er også en holdning, der karakteriserer dem. Det er sådan helt overordnet set på de her besætninger. Hvad er det, der karakteriserer dem og deres produktion? Hvis vi så lige hopper en lille smule og kigger på landstallene, og det er simpelthen data fra 2013, de nye fra 2014 er ikke udkommet endnu, så jeg prøver lige at justere kigger den lille smule. Der er så mange argumenter. Vi skal ikke have flere totalfødte, fordi så får vi bare flere døde, eller vi kan ikke holde liv i dem. Hvis vi kigger på stigende mængde totalfødte grise per kuld og den totale dødelighed, så kan vi sige, der er godt nok ikke meget sammenhæng i det her. Det er simpelthen et skud spredhavl fra et oversavet jagtgevær. Det vil sige, der er stor forskel med 18 totalfødte. Der er nogen, der ligger på 15% totalt døde, og andre ligger på tæt på 25-30. Forskellen er så stor, at dem, der ligger med den højeste, de 25% af besætningen, der ligger med den højeste totaldødelighed, de ligger på 26,5% af de totalfødte grise, de dør inden fravænding. De bedste, de ligger ned omkring 18%. Differencen, det er 1,4 fravænde gris per kuld, og Dan han vil gerne have 1 fravænde gris per kuld, så vi kan sige, variationen er der i hvert fald til at lave det. Det handler egentlig bare om, at vi skal have rykket den røde streg nedad. Så kan vi så sige, ja, dødfødte spiller jo også en stor rolle i det her, fordi dødfødte indgår i totalfødte. Hvis vi så kigger på de levende fødte gris per kuld og siger, dem har vi det mindste levende i besætningerne, hvordan er pattegrisdødeligheden så på dem? Igen kan I se,
Der er ikke nogen klar tendens, det er igen noget spredhavl. Hvis det endelig er en tendens, så kunne det jo være, at de besætninger, der har meget få levende fødte grise, de ligger der i hvert fald ikke til den pæne side. Og det kan man så spørge sig selv, hvorfor? Jamen det må jo være, fordi de ikke er særlig gode til at passe grisene. Der dør mange, de er ikke gode til at passe soen, så får man ikke ret mange grise i det næste kuld, og så er det sådan en ond cirkel, der bliver ved. Men igen her, hvis vi kigger på det, 18% dødelighed som gennemsnit i de dårligste 25%, og de bedste 25%, de ligger på rent 10%. Der er 1,2 fravænde grise i forskel. Det vil sige, på basis af 600 besætninger, der indgår i landsgennemsnittet, der må vi konstatere, der er en spændende variation. Der er virkelig nogen, der formår at få noget godt ud af det, og så er der nogen, der ikke får vekslet så meget af det levende til noget, man også skal bruge bagefter. Så bare lige for at kigge på dødfødte. Der har altid været sådan en tendens til, at hvis man har mange totalfødte, så accepterer man et højere antal dødfødte. Men er det også sådan, det er? Her har jeg plottet meget upædagogisk 600 streger herhenad. Det er alle 600 besætninger fra landsgennemsnittet. Startende med den med færrest levende fødte, sluttende med den med flest levende fødte. Så I kan se, at den med flest levende fødte, den er op og tangerer de 17 levende fødte. Det, der er interessant at kigge, det er, når jeg lægger stabler dødfødte ovenpå, så for hvert niveau, vandrettet niveau af besætninger med samme antal levende fødte, der er der en variation på over en gris fra den, der har færrest dødfødte, til den, der har flest dødfødte. Det vidner jo om, at hvis man med samme kuldstørrelse kan flytte en dødfødt til levende fødte, i princippet, det vil man kunne gøre, så er der jo noget at komme efter. Det er interessant, at der er så store variationer hele vejen op. Men det, jeg var her for at snakke om, det var, hvad er det så de bedste, de gør? De her besætninger, vi har været ude og kigge på, og andre besætninger, som også har givet inspiration til indlægget. De har soen i fokus. Somaterialet skal være optimalt, og det vil sige, der er en klar rekrutteringsstrategi. Det vil altså dem, der køber poldet ind, eller dem, der laver egen avlsdyrproduktion, der er tænkt på, hvordan skal de her rekrutteres. Der er kvalitetskrav til dem, for at de får lov til at blive dressør. Der er gode managementforhold, gode opvækstforhold i besætningerne, så man behandler de her kommende avlsdyr rigtig godt. De skal jo senere kunne fravende et stort kuld flotte grise, og ikke kun ét, men mange kuld. De skal gerne have en lang holdbarhed. Det kræver et godt eksteriør, altså ben i hver hjørne, det er et must, og at de ben, de har den rette konstitution og er stærke. Soen, den nøses løbende for at præstere maksimalt, det skal nok komme mere ind på i løbet af de her brancher. Så er der meget stor fokus på, at farestallen, den er klar til et nyt holdsør. Det vil sige, i langt de fleste besætninger, der bliver den vasket, den bliver rengjort, og karakteristisk også, at langt de fleste af de besøgte besætninger, de brugte sæbe i den her forbindelse. Og det kan man så spørge sig selv om, hvorfor det? Det svarer jo lidt til, når vi har spist, så skyller vi tingene af, smider det i opvaskemaskinen. Men der er faktisk ikke nogen af jer, der tager det ud af opvaskemaskinen, uden først at have vasket det med sæbe. Og det er fordi, at vi får skyllet det af, så det ser pænt rent ud, men der er en fedthinde på. Den her sæbe, den bryder lige fedthinden ned, og det vil sige, den hinde, der er på alt inventar osv., som indeholder alle bakterierne, den får de fjernet. Så er der fokus på udtørring. Der var ingen af de her besætninger, som var bange for at sætte gang i en dieselkanon, for rent faktisk at levere en tør stald ved indsættelse af søerne. Noget jeg sådan, som fagperson også vil mene, absolut er et succeskriterie. Så er der fokus på, at soen er klar til faring, og det vil sige, at der er noget med rettidig indsættelse. Det er ikke dagen før forventet faring, og det er ikke 14 dage før forventet faring, det må vi slet ikke gøre. Det er 5-7 dage før forventet faring, søerne kommer i farestallen. De får god plads før faring i langt de fleste af besætningerne, det vil sige, at bøjlerne de er spændt helt ud indtil et par dage før forventet faring, eller dagen før forventet faring. Det gør, at soen, der plejer kommer fra et drægtigt stald og er vant til at bevæge sig, den kan faktisk fortsat have lidt bevægelsesfrihed. Så bliver der brugt redebygningsmateriale. Det her det er halm, bare lige sådan til orientering. Og vi må konstatere, at de her besætninger de brugte rent faktisk halm som redebygningsmateriale, stort set alle sammen, og de brugte det faktisk i pæne mængder. Det har også en fysiologisk konsekvens. Det kan faktisk hjælpe med at afstresse en so, så der er flere årsager til at bruge det. Så er der fokus på foderkvaliteten og mængder af foder. Fælles for besætningen, det er faktisk, at de alle sammen justerede ned, enten på dagen for forventet faring eller et par dage før, der justerede de foderstyrken ned. Og det primære argument, det er for at undgå for meget farefeber. Når jeg siger foderkvaliteten, så skal jeg nok komme nærmere ind på det, men der var fokus på, at det foder, der bliver udfodret, det er gode råvarer, og at det bliver udfodret i et system, der er rent.
så er der fokus på faringen, selve faringen, at solen skal godt igennem faringen. Det vil sige, faringshjælp, når besætningerne ligger lavt i dødfødte, så er de ikke kommet sovende til det. Der er stor fokus på faringshjælpen, sent i faringsforløbet specielt. Det vil sige, at der tolereres faktisk noget tid imellem første, anden, tredje gris, men når vi kommer op imellem gris nummer 10 og 11 og 12 og 13 osv., så er der fokus på det, der bliver hjulpet. Der er god hygiejne omkring faringshjælpen. En ting, som kan glæde mig, det er, at de her besætninger, de gør rent bag ved søerne op til faringen. Og det vil sige, at når grisen de bliver født, så er deres første mundfuld frisk luft, det er ikke engang lort bag ved solen, det er rent frisk luft. Der er nogle velovervejede strategier for behandling. Det skal jeg ikke komme nærmere ind på, det tager Helle senere, hvad det handler om. Men der er selvfølgelig fokus på yverbetændelseskomplekset og så søernes trivsel. Og det vil sige, at det primære i management er at se, rejser solen sig op, har hun et hårdt yver, æder hun osv. Lige kort omkring faringsovervågning, det har der været nogle af de andre steder, vi har holdt det her, der har de spurgt lidt ind til det. Hvad gjorde de særligt, de her besætninger? Bemandingen er fokuseret på de igangværende faringer. Det er måske det særlige, hvis man skal understrege noget. Det vil sige, man går ikke og vasker klimastald, når der er gang i 15 faringer. Så hvis man gør det, så er man i hvert fald meget fokuseret på, at man samtidig med skal støtte de her søer. Så er der aftenvagt i alle besætningerne. Der bliver slukket lys, lyse runde, det kalder det, hvad I vil. Der er typisk en overlevering. Det kan være en sms, det kan være en seddel, et eller andet system, så aftenvagten ved, at der er nogle problemsøer, I skal være særlig ops på. Den ekstra overvågning, der var nogle af besætningerne, jamen, vi havde også lige en sen runde, lige inden fyraften, eller inden aftensmaden, hvor det lige blev kigget, og så er der aftenrunden, som alle besætningerne faktisk havde. En enkelt en af besætningerne brugte nattevagt, de havde samlet 130 faringer over meget kort tid, og så havde de 5 døgn med nattevagt, og reddet rigtig mange grise på den måde. Det der er specielt, det er, som jeg ser det, det er, at det er en integreret del af pasningen. Det her faringsovervågning, faringshjælp, det er simpelthen en integreret del af det daglige arbejde. Og det kan godt være, at det rager lidt ud over normal arbejdstid, men det er en naturlig del af arbejdet i de her besætninger. Det er ikke noget, man bare tænker, om det kigger vi lige til, når vi kommer forbi næste gang. Det er integreret. Så er der også fokus på, at grisene de skal godt fra starten. Det hjælper ikke, at solen hun er den eneste, der kommer godt fra start. Og der er jo den gamle floskel, varme, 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 kan vi sige. Flere af de her besætninger, de brugte varme bag solen, omkring faringen, eller på siden af solen, alt efter hvordan stierne var indrettet. Og det vil sige, at der var fokus på, at den lille gris, der kommer ud som svagfødt, måske hurtigt bliver underafkølet, hvis ikke vi gør noget. Der gør man det, man kan for at sikre den gris mod underafkøling aktivt. Der er god brug af huler. De fleste af besætningerne spærrede grisen inden, i hvert fald til en eller to fodringer. Der var også en enkelt af besætningerne, der spærrede dem inden ved hver fodring de første par døgn. Men det her med at få trænet dem i brug af hulen, spærre dem inden, og så samtidig med splitmalkning. Når man alligevel har alle grisen inde i hulen, så blev de mindste grise lagt ud til solen, så de kunne få noget kvalitetstid i den periode, hvor de stadigvæk kunne optage råmælk. Nu skriver jeg igen strøelse plus her. Jeg er altså ikke gået hen og blevet fuldstændig bit af halm, men jeg må konstatere, at det her det ser rigtig godt ud, det virker. Ikke nødvendigvis halm. Der var også besætninger, der brugte spåner, men det, at der blev brugt noget til at sikre et godt, lunt nærmiljø uden fugt. Og det vil sige, enhver form for strøelse, der kan netop levere det der fugtfri, er hammergodt. Så er det sådan set underordnet, hvilken en man anvender af dem. Men det blev brugt flittigt. Så blev der ydet tender, love and care til de mindste grise. Det skal jeg nok lige prøve at præcisere lidt mere. Fordi det, der er fokus på i besætningerne, det er, grisene skal have deres råmælk og energi. Og man kan sige, at råmælk er et must, rent immunologisk, smittemæssigt er det et must. Det er bedst, de får det fra egen mor, fordi der er nogle stoffer, der kun genkendes imellem mor og afkom. Så det er det allerbedste. Men vi må så sige, at det ikke en mulighed så fra en anden mor. Det er altså også rigtig godt, fordi de fleste stoffer de virker også den vej og giver noget immunitet. Det der så kan være, det er, at der kan være den lille gris, der er så svag, at den ikke rigtig magter at hægte sig fast i yveren, ligesom den lille vintergris her gjorde. Så er energien altså essentiel. Og der er de her besætninger, de gør noget særligt, forstået på den måde. De sørger for, at de grise, som ikke har energi til selv aktivt at opsøge patten lige de første par gange. Der er nogle af dem, der bruger en råmælksbank, hvor de har mælket noget råmælk ud af nogle søer, hvor der har været rigelig råmælk, fryser det. Koråmælk bliver også brugt. Der var en besætning, der brugte alumin 1, som er sådan en human mælketilskud fra den dyre ende. Og der blev også brugt andre tilskud.
Det der var karakteristisk, det var, at det ikke sådan noget med at give et pumpeslag af et eller andet, og så er den hellige gral velforvaret. Det var noget med at sige, de skal have det her over tid, vi skal sørge for at få deres energidepoter oparbejdet. Og det kan man så konstatere, at der blev måske givet behandling en gang hver time, hver halvanden time, af nogle omgange i løbet af det første døgn. Det gjorde en forskel for de her grise. Selv en lille afkræftet gris, den manglede energien for at komme til yveret. Så er der fokus på at få etableret de her kuld. Altså det vil sige, først råmælk, og så kan vi begynde at kigge på det. I de fleste af besætningerne, der skete der en hurtig tilpasning af kuldstørrelsen. Det vil sige, det her med alt for mange overtallige grise, det er jo en kilde til dødelighed. Når de har fået råmælken, så skal de jo ikke ligge med 22 grise længere. Den karakteristiske, det var, at antallet af patter afgjorde, hvor mange grise skulle søren ligge med. Dernæst så var patternes størrelse og placering altså også noget, besætningerne har fokuseret på. Og det var bare sådan helt naturligt. Jamen selvfølgelig lægger vi ikke de mindste grise til en so, der har patter, meget store patter, som i øvrigt sidder meget, meget højt af den ene række, så de ikke rigtig kan komme til dem. Så det vil sige, det der med normalt har anbefalingen været små grise til en anden kuld so. Ja, hvis den har tæt siddende patter, der er tilgængelige, så ja. Men hvis det er en fjerde kuld so ude i besætningen, der havde det kriterie opfyldt, så var det en fjerde kuld so, der fik grisene. Så det vil sige, meget mere individuelt end bare at generalisere at sige, at det var det anden kuld, der skal de mindste grise. Størrelsestilpasningen, den skete jo der efterfølgende. Fordi der sker noget i løbet af de første par døgn. Og ønsket i de fleste af de her besætninger, uanset om de solgte fravindingsgrise eller havde egne grise frem til 30 kilo, det var, at man ville gerne have et ensartet kuld. Der var i alle besætningerne også fokuseret på at maksimere søernes ydelse, det vil sige, antallet af fravindinger per fravinding må gerne ligge højst. Man skal dog skele til dødeligheden. Dem, der lå højst af dem, vi besøgte, de lå på lige godt 13 fravindinger per fravinding, stadigvæk med en lav dødelighed. Der sker en løbende tilpasning. Nu skriver jeg de første 4, og så 7, den er lige faded lidt ud her. I de her besætninger, der bliver byttet en del rundt på grisene. Den primære bytning sker de første 48 timer efter faringen, inden den reelle rangorden er etableret. Hvis der er frafald, så er det netop, at man forsøger at bytte rundt. Det vil sige, at en gris, der begynder at falde fra, kan man så finde en, fordi lige børn leger bedst, kan man så finde en at bytte den ud med og gøre noget ekstra for den, der er faldet lidt fra. Målet det var for pasningsjævnen per so op, og dermed udnyttelsen af farstierne. Senere i digegivningsperioden, der synes jeg, det var fælles for besætningerne, begrænset bytteri, og det er jo også der, sundhed bliver et issue, det kommer Helle mere ind på. Der blev i stedet for anvendt opsamlingssøer, når der var behov for det. Ja, og her kan vi bare se et eksempel på, at der bliver samlet grise op. Så er der fokus på, at medarbejderne trives i de her besætninger. Det er jo vidt forskellige besætningsstørrelser, vi besøgt. Det, der er karakteristisk, det er, at medarbejderne de har indflydelse, medindflydelse. De kender rutinerne, og det er jo faktisk noget, hvis man er tryg ved det, man laver, man ved, hvad man skal lave, man ved, hvad man forventes at skulle lave, og man ved også, hvem der er back-up, hvis ikke man har mulighed for at nå det hele selv. Der er i hvert fald en lean-tankegang, der hersker i rigtig mange af de her besætninger. En af de besætninger, vi var nede i og se, der havde de sådan en rigtig fin lean-tavle her, hvor man ud fra et ugemøde kunne aftale, er der nogen afvigelser, hvem der skal gøre hvad, kan vi flytte rundt på nogle rutiner, sådan at der ikke er nogen, der er i tvivl om, hvad sker der den kommende uge. Der er ikke nogen, der skal være utrygge ved de her opgaver. Det giver trivsel. Det er også karakteristisk, at weekenderne de passes, som om det var hverdag. Altså weekender udgør lige omkring 28% af en uge. Grise, der bliver født om fredagen, har ikke dårligere odds for at overleve i de her besætninger, end hvis de er født om mandagen, hvor de så bliver under intensiv opsyn i 5 dage. Så man kan sige, at det her med at opfatte grisene, der er født fredag, lørdag og søndag, de skal ikke have dårligere odds. Det gennemsyrer også de her besætninger på den gode måde. Ja, bare lige for at sige, man kan lave sådan en fin lean-tavle, men sådan en gang flot kvindelig formskrift her, det er altså absolut lige så godt, og det er dejligt hurtigt at ændre også, ligesom den anden tavle. Så det er ikke så meget om det er computerskrevet eller det er formskrift, det er fuldstændig underordnet. Det, der er karakteristisk for besætningen, det er, at de har tænkt meget over, hvem laver rutinerne, hvornår laves de. Så er der fokus på at undgå udsving. Der fik vi sådan et billede af sådan en tavle her. Den siger alt rigtig godt rusten tavle, som aktivt bliver brugt hver eneste uge. Antallet af døde grise, der bliver båret ud i containeren, bliver skrevet på. Det bliver opsummeret. Man kan se, det er noget aktivt. Og det, der understreger det her, det er tælletal. Det er det, der dur.
alt muligt beregnet, det kan forvirre, og der kan en fejlregistrering ødelægge noget. Det her, hvis hende, der har båret de grise her ud, hvis hun kan tælle, og det kan hun, jamen, så har hun god pejling på, hvor er hun henne. Og så kan man så i den sammenhæng også drøfte, skal man kigge på antallet af døde grise per faring, altså hvad er tabet per faring? Problemet er, at man i kontrol, der er vi 3 måneder henne, inden vi konstaterer, der døde 16%, vores mål var 11. Så kan man bruge ugemanagement, den kan ikke rigtig finde ud af at beregne dødeligheden på en fornuftig måde, nødvendigvis. Derimod, hvis man nu kigger på, hvor mange faringer har der været, hvor mange grise er der døde, så kan man lynhurtigt se, om den skrider eller ej. Så er der omhyggelighed omkring foderhygiejnen. Det er både foder og nedfaldsrør, dem der har tørfoder, de her nedfaldsrør, der kan simpelthen blive nogle kraver af mukken foder, fordi søren står og pjasker vand op i den nederste del af røret. Så kan man sådan trække sådan en hel krans ud, fyldt med toksiner, lige til at give en yverbetændelse eller det der er værre. Foderkasserne var også i fokus. Og foderladen, det plejer at være sådan, at hvis man ser en ren foderlade, så er det et ret godt varsel om, at man ser resten af vejen rundt. Hvis der er interesse i at holde foderladen ren, så er det et godt tegn. En af besætningen, de havde også, man kan sige, godkendelse af deres halm. Jeg ved ikke, om man kan se det her nedfra, men det her, det er halm, der er stærkt mulet af et eller andet uønsket. Når de fik halmen ind, sådan en big ball, så hævde de stempelslagene fra hinanden. Hvis de fandt sådan noget her, så var det til fyret, i stedet for til søren. De har haft det slæbt ind i stallen, men de slæver det faktisk ud igen, i stedet for at lade det ryge igennem søerne. Det kunne jo være faringsprocent led under sådan noget her. Eller farefeberne, for den sags skyld. Løbende evaluering og tilpasning. Hvis der er nogle udsving, hvad gør vi for at få dem på rette køl igen? Lad os blive klogere af fejl. Det gennemsyrede også besætningerne. Så er der fokus på kontinuitet, som hos den gamle afdøde Mærsk. De rutiner, der virker, de bliver fastholdt i de her besætninger. Og andre rutiner, de optimeres, indtil de er egnet til at blive fastholdt. Det vil sige, at man render ikke at prøve alt muligt nyt, hvis man har noget, der virker. Ejer og driftleder motiverer og hjælper med at bane vejen. Der var en af dem, vi besøgte, som sagde, at som ejer-driftleder, der var den fornemmeste opgave at sikre, at medarbejderne ikke skulle gå og bruge tid på frustrationer. Og det er meget sigende. Hvis medarbejderne ikke går og er frustreret over et eller andet, så er de motiveret for at passe grisen og dermed skabe resultaterne. Det vil sige, at man får nogle selvmotiverende medarbejdere igen. Registrering i dødelighed. Er vi på rette kurs? Det motiverer. Det kan også være noget så simpelt som, at når man møder lørdag morgen, så ligger det klart, hvem er behandlet fredag. Fordi hvis nu man skal rende rundt og tjekke 35 nyfarede søer for, hvem skal genbehandles, det er delen med det demotiverende en lørdag morgen. Det kan være, at det koster et par dødfødte grise, at man går og spilder tiden på sådan noget. Det er der styr på. Man ved lige nøjagtigt, hvem der skal have et prik. Så er der igen den her fokus på at skabe motivationen. Produktionstavlen kender I alle sammen, og den er sjov at kigge på, specielt når der er flest grønne tal. De her tal, de motiverer i sig selv. Det, der også er karakteristisk, det er, at man inddrager medarbejderne i målsætningen. Hvad er et realistisk produktionsmål for en farestal, for en løbestal osv.? Det giver også en form for anerkendelse, man er selv med til at fastlægge målene, og så giver det også det, man kan sige, der er frihed under ansvar. Vi kan tilpasse de her rutiner for at prøve at optimere. Men når vi rammer målen eller derover, så skal vi se, hvor skal vi så hen. Så man kan sige, hvis vi skal ud og redde pattegris i livet, så ganske sat på spidsen, så kan vi sige, de bedste, de gør faktisk ikke noget særligt. De gør det, der skal gøres, når det skal gøres, hver gang det skal gøres, også selvom det er lørdag eller søndag. Og det er den mentalitet, der karakteriserer de bedste. Og det er ikke kun de besætninger, der er besøgt i det her projekt. Det kan jeg sige med alle de andre besætninger, jeg også har besøgt gennem tiden. Dem, der udmærker sig ved særligt høje produktionsresultater. Det er dem, der har den her tilgang. Så I kan jo gå hjem og gøre det samme, og så være blandt de bedste, eller blive blandt de bedste, alt efter hvor I ligger henne nu. Tak for det, Thomas. Giv ham lige en hånd. Men er der nogen, der har et par spørgsmål, inden vi glider videre til det næste? Så er det op med lappen. Annette Jensen. Det er det der med det sikre råmælk, også til de små og svage. Jeg har et forslag til en afprøvning. Hvad med at afprøve det, som kvinder bruger til at malke ud med? Om der er nogle af dem, som duer til søer? Fordi det her, det tager rigtig lang tid. Det tager mange mandetimer at få de råmælk ud af de søer. Ja, så du tænker på at bruge Falks apparater på en lidt anden måde, for eksempel? Du kan også købe apoteker. Ja.
Jeg tror, jeg ved faktisk ikke, om Flemming har leget med det. Han er jo meget interesseret i Sons patter. og man har været i gang med det. Men ellers er det i hvert fald forstået. Katrine, så jeg vil høre, at I har snakket om rengøring, brug af sæbe og udtøjning. Hvad med desinfektion? Jeg tror faktisk ikke, der var nogen af de her besætninger, der desinficerede. Fordi at har du fået fedt og bakteriefilmen væk, og udtørrer stallen til den er helt tør, så er alt jo dødt. Jeg kan kun konstatere, at det var det, de her besætninger gjorde. Jeg ved godt, der er andre, der anbefaler andre ting. Når du nu siger til rengøring af de der foderkasser og foderrør, har du en anelse om, hvordan de har gjort det? Er det noget, de gør rutinemæssigt? Gør de det en gang om året? Gør de det hver gang, inden de sidder og søger ind? Eller? Det er faktisk, og tak for spørgsmålet, fordi det er jo en af de ting, netop det er efter behov, de her ting sker. Nogle af besætningerne, de valgte simpelthen at tage foderrørene ned og vaske dem hver gang. Andre havde skåret foderrørene af i tørfoder lidt højere op, så der ikke kom vand op i dem, da man prøver at løse problemet. Og det er jo også en god ting, ikke? Også ligesom man kan sige, at hvis ikke solen bliver ved med at pære spandet op, så kan det være, man har løst problemet. Foderkasserne blev også vasket ned, men det var behovsbestemt, hvor tit det skete. Okay, jamen det var fordi, vi har nogle knæk i vores foderrør, der sidder der nemlig også nogen, og det var derfor, jeg lige ville høre. Godt, tak. Et godt tip kunne være, som nogen af den mere dovne kaliber har valgt, det er at have et ekstra sæt af de foderrør til en sektion. Så hiver man dem bare alle sammen ned, så vasker man hele pivetøjet, og så har man en eller to uger, alt efter om man kan holde det efter leg, til at få vasket de rør. Man sætter bare friske rør op med det samme. Og så har man en uge, 14 dage til at få de andre rør gjort rene og tørre, inden man sætter dem op. Det værste det er tørfoder og så våde rør, næste gang man udfoder. Så starter man ligesom lidt fra scratch igen. Jeg kunne godt tænke mig, at VSP kom med sådan en mere retlignende beskrivelse af, hvornår skal dødfødte registreres. For vi må jo indrømme, med de store antal fødte grise, vi får, så er det jo uvilkårligt nogle små imellem, som er fuldstændig uden for chance for at overleve. Og når det nu er nogen, der kigger os i kortene, blandt andet Dan Jørgensen, så må vi indrømme, at det måske ikke er hensigtsmæssigt at registrere den lille gris, der vejer 300 gram, som værende dødfødt, men måske overse den. Det kunne jo hjælpe os i mål. Det er en måde at snyde på, men det er en kreativ måde. Og jeg synes bare, det er ærgerligt, at Jan Jørgensen skal stille målene for os. For det er der ingen tvivl om, når vi har opfyldt dem, så stiller han bare nogle nye. Eller os da håbe, der er kommet en anden i hans sted. Tak. Jamen, jeg kan sagtens følge tankegangen. Det dilemma, der er, det er jo så, at de besætninger, som måtte have mange af den type, de vil jo så opleve om 3 år at sige, vi følger ikke med avlsfremgangen, hvad skal vi så gøre? Fordi det bare er blevet en normal del, at man ikke registrerer en gris hist og pist. Min holdning er, at hvis vi skal stole på data, hvis vi skal sikre, at data ikke lyver over for os selv, når vi skal optimere produktionen, så skal vi registrere, at det der er sandhed. Og vi har i VSP brugt rigtig meget tid, det tror jeg, at Lisbeth herovre og Rikke kan nikke til, på at diskutere, hvad er en dødfødt gris? Og hvornår er den død? Og kunne vi have reddet den? Og man kan sige, at der er jo nogen, der er død sent i drægtigheden, som vi ikke ville kunne have reddet på nogen som helst måde, hvor alle indvoldene har sådan en træls højrød farve. Er det ikke korrekt? De er død mere end 48 timer før forankelsesordningen. Og så er der de grise, der er jo de mest trælse grise, det er jo dem, hvis man skærer lungerne ud, der flyder. De må jo lige have fået en lille bitte smule ilt, ellers kan lungerne ikke flyde. De er hammertræls. Og det er jo dem, du i hvert fald kan redde med management. Eller i hvert fald meget stor del af dem. Typisk så, når Flemming laver obduktioner, runder osv. og kigger på dødfødte, så typisk 15%, så vidt jeg husker, at dem, der registreres som dødfødte, de har reelt trukket vejret. Og det er næsten stabil, uanset hvor langt tilbage vi går i det, Flemming har lavet. Han har været her i mange år. Så der er en vis fejlregistrering, men jeg synes ikke, man skal lade det blive en ny vej at gå og sige, den totale guldstørrelse begynder at afklinge mere end reelt er, fordi vi begynder at tjuske med tallene. Den er jeg ikke tilhænger af. Godt. Den lader vi stå som den afsluttende bemærkning, hvis der er spørgsmål. Er en link mere hernede? Ja. Der bliver spurgt, hvor mange søer er der per farestig.
så skulle jeg jo have talt farestiger. Godt skud. Et godt skud, det er 4, tror jeg. Kan I ikke nikke, hvis det er helt skævt? Der bliver lige nikket nogle steder rundt her, så det er nok ikke helt skævt at antage 4 søer på farestige. Farestigerne er ikke overpresset, men de er altså heller ikke sådan, at de agerer drægtigt stald i 2 uger. Det må de jo heller ikke. Godt. Vi siger tak til dig for den her omgang, Thomas. Som sagt, hvis der er spørgsmål, så tror jeg, at du bliver her. Yes.